Hej. Jeg sidder lige her og tænker på alt det her med at elske sig selv, og elske sin krop, og elske sig selv, som man er. Det kan godt være en stor mundfuld for mange, fordi vi har desværre en tendens til at tale ned til os selv, i stedet for at tale op. Vi kritiserer os selv, i stedet for at tale kærligt. Og ja, det kan godt være, at det er en stor mundfuld at lige skulle bare se sig selv i spejlet, og så bare fyre den vildeste kærlighedserklæring af. Men det er okay, hvis det er svært. Så er der heldigvis en anden vej, man også kan gå, og det er dele kroppen op. Prøv lige en gang at kigge dig selv i spejlet, uden at nødvendigvis se dig som en helhed. Men prøv at kigge på alle de her små, fine træk, du har. Det kan være, at du synes, dine øjne i virkeligheden. Hvis du lige kun står og studerer dine øjne, wow, måske de bare har en rigtig, rigtig fin facon. Måske farven på dine øjne bare er en af de her farver, du synes er allersmukkest. Men du glemmer at se det, fordi de forsvinder lidt i den her helhed og alt det her, som du måske til hverdag bare taler negativt om. Der er så meget det her med at finde fejlene, altså lidt pluder her, og mine bryster er blevet for lange, eller det kan også være, at dine lår er for tykke, og dine baller rammer om på baglårene. Nej, det er noget værre noget. Men prøv nu lige en gang at mærke på de her baller. Hvordan er de? Er de egentlig ikke bare lækre? Har de ikke bare en dejlig facon, og de bløde huden, de er bløde på den rigtige måde. Det er dine baller. Og de er præcis som de skal være. Det kan godt være, det er svært at se. Men hvis du nu lige engang alligevel prøver at kigge på dem med kærlige øjne og acceptere dem. Det kan godt være, det er svært at acceptere begge ballerne, fordi så bliver din numse lige pludselig meget stor, når du står der og kigger i spejlet, og det kan du slet ikke holde ud, og igen så har din kritiker allerede overtaget, fordi hvorfor skal du have sådan en stor numse? Men det er din numse, og den er lækker, og den er lige præcis som den skal være. Og det gælder alle de andre dele på vores krop. Prøv at kigge på dem. Prøv at kigge på dig selv med kærlige øjne, og bare nyd det her. Nyd alt ved dig selv. Fordi du er bare ligesom du skal være. Der er ikke noget, hvorfor skal vi hele tiden rende rundt og lave om på det, vi har fået? Hvorfor skal vi hele tiden rende rundt og give os selv en dårlig følelse af, at vi er forkerte, eller ser ud på en forkert måde. En forkert måde i forhold til hvad? Vi er lige præcis der, hvor vi skal være, og så vær god ved dig selv. Og giv din krop kærlighed. Det kan du gøre på rigtig mange måder. Det kan du bare ved at omfavne dig selv og have medfølelse for. Wow, jeg er bare mig. Vær god ved dig selv i forhold til, hvis du tænker, at det er vigtigt for dig at hvad ved jeg, spise sundt, så gør det. Er det vigtigt for dig at spise en kage? Jamen, så gør det. Gør det, som giver dig den gode følelse. Fordi det er det eneste, som du kan bruge til noget. Alt det her negative kritik, vi hele tiden liger af, vi kan ikke bruge det. Vi bliver nødt til at stoppe. Vi bliver simpelthen nødt til at bare sige, okay, det kan sgu godt være, at vores krop, den ændrer sig. Det gør den jo. Den ændrer sig altid med tiden. Den kommer ud fra forskellige oplevelser. Det kan være operationer, det kan være sygdom, det kan være fødsler, det kan være alt muligt. Vi ser ikke ud, som vi gjorde engang, og vi bliver hele tiden ved med at ændre os. Så hvis vi skal bruge så meget krudt på at blive ved med at være perfekte, hvad fanden er perfekt? Hvad er det lige? Hvad er perfekt? Fordi det bliver ikke ved med at være perfekt, fordi der er ikke noget, der er statisk. Vi ændrer os, og sådan er det. Og derfor er det bare så vigtigt at finde de ting. Hvis det er svært at kigge på det hele, så find de ting, du godt kan lide. Dit hår. Det passer bare. Jeg kan godt lide den måde, det falder på. Jeg kan godt lide
mine skuldre, jeg synes, wow, de sidder sgu pænt, de er runde, de er lækre, jeg synes bare, de passer pænt til min krop. Anything. Det kan være, at du bare synes, du har nogle flotte hænder. Huden på dine hænder, den er bare lækker blød, og det er den bare, fordi du er født med lækker blød hud. Det er jeg ikke. Men jeg kan ikke rigtig, altså det er den hud, jeg har. Jeg kan sgu ikke rigtig skifte den ud. Men det er min hud, og den er, prøv lige en gang, jeg kan mærke alt, hvad der sker. Jeg kan mærke, når der er nogen, der rører ved min hud, og det kan jeg jo ligegyldigt, om den er tør, eller om den er lækker blød. Det er jo, den er, hvad den er. Nyd nu bare jeres kroppe, og elsk jer selv i små bitte dele, hvis det er det, der skal til. Og jo mere vi gør det, og jo mere opmærksomhed vi får på de her ting, som bare er dejlige, jo nemmere bliver det faktisk også at tage de ting hjem, som vi synes er lidt svære at elske. Men i bund og grund, så er det bare vejen frem, fordi jo mere kritik, jo mere ryger vi ned i et eller andet, en ond spiral, som bare trækker os ned, og vi får det dårligere med os selv, og vi ender bare med følelsen af at ikke være gode nok for dem vi er, hvordan vi ser ud. Og det skal vi væk fra. Så det var bare lige en lille sang. Brug påsken, kig jer selv i spejlet, og nyd det I ser, og værdsæt det I ser, og bare elsk jer selv. Elsk jer selv for dem I er, fordi I er bare lige præcis, som I skal være. God påske.